Ja, hvilken aften. Vi havde håbet på, at det skulle blive en magic night i parken. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak til alle danskere, der har bakket os op og ubetinget støttet os og givet os opbakning og kærlighed hele vejen igennem. Jeg tror ikke, at det kunne lade sig gøre, hvis ikke vi havde fået den opbakning. Vi kan bare mærke det, at det løfter spillerne, det løfter det hele. Tusind tak for hele den her opbakning. Det betyder simpelthen så meget for os. Og jeg vil bare sige, det er ikke til at beskrive, hvad det her hold har været igennem de sidste 4 uger. Det er svært at fatte. Så vi tænker på Christian hele vejen igennem og giver den gas.